og designseksempler. Gode eksempler. Gode eksempler faktisk. Kan man vælge? Okay, man kan vælge mellem. Så tager jeg moderne. Tekst. Okay. Man kan vælge tekst. Symboler på den. Hvor man skal gemme. Farve. Okay, der er faktisk mange farver, man kan vælge mellem. Gode farver. Symboler. Gode symboler. Også fedt med design, at man kan vælge symboler på kisten og sådan noget. Altså bestil. Og det var ikke fordi det er galt på en kiste. Og appen ser meget fint ud. Det fungerer meget godt. Det er faktisk cool. Og navn og kort. Okay, så kan man spille det hele der. Og så fortsætte. Det gik faktisk meget nemt. Det var meget nemt og hurtigt.